Samtaler med forældre er en bog, der indeholder 16 samtaler med forældre, som har henvendt sig for at få inspiration og vejledning på grund af helt forskellige temaer. Det kan være barn, der ikke vil sove, det kan være barn, der har det vanskeligt i skolen eller får kritik på barnehaven. Men fælles for dem er jo, at det er nøjagtigt de temaer, som 80% af alle forældre er optaget af. Derfor er jeg vældig spændt på, ikke bare om forældre genkender sig selv i nogle af de her samtaler, men også om de ser og oplever, at selvom vi har samme tematik, så er vi vældig forskellige som mennesker. Så der findes aldrig bare én løsning. Der findes mindst så mange, som vi er forældre.